Fuck! Hvor er jeg dum, mand. Jeg skal hakke noget træ, så kommer jeg til at sætte det stykke træ, jeg lige har hakket. Hvorfor Jeg gør det. optager vi ikke bare i mega lang tid, og så jeg har 4 liv. Hvad er det, jeg skal? Har du nogle sten, Gustav? For helvede! Undskyld. Fucking se it. Så flyt dig dog, så skal jeg nok hugge det. Det tager alt for lang tid, det der. Jeg skal... Tag den her. Fuck dig! Der er en bag dig! Der er sgu da ikke nogen dyr i det her, mand. Jo, du er her. Har du ikke nogen iron bars? Jeg har en. Hvorfor lader den stemme om? Hvem har Men lavet han har ikke lavet... Nej, det er noget, han selv kan gøre. Ej, skal vi ikke begynde at lave... Gustav, slå mig lige 2 gange. Jeg ramte kun en! Hvad fuck er det altså? Ej! Du skubber! Hvad fuck laver du? Undskyld. Nej! Hvad laver du? Hvad er Kristoffer? Slap nu af for helvede, mand. Jeg mistede... Nej, jeg mistede ikke alle mine ting. Ej, nu røg jeg ned i lava igen. Oh my god. Red mig. Hop! Du kan hoppe! Gå væk, gå væk. Derfor. Der var en ting. Ej, Kristoffer for helvede. Du var kun én diamond! Jeg skulle da ligeglad. Jeg fandt slet ikke diamant. Jeg får level slowly! Lad det. Jeg var med.